Det er ikke fordi jeg ikke vil sige noget. Folk, jeg vil ikke sidde og råbe. Jeg vil ikke sidde og råbe og skrige til mit kamera. Jeg optager mange videoer, mange tusind videoer. Så jeg går heller ikke ud på min altan og står og filmer, hvor det der fly og så. Så gjorde jeg jo dengang, jeg ikke var kendt YouTuber så. Så skal jeg skrive noget ned ind. Jeg tror, det slukker for den der transponder. Der foregår alt muligt skummel med de der private jets. Alle mulige rige mennesker bevæger sig rundt. De vil gerne skjule alle sammen, hvor de tager hen og med deres penge. Alle sammen prøver at skjule lidt. Med alle deres penge og sådan noget, hvor de snyder alle. Mange af dem snyder jo med skat og sådan noget. Snyder skattevæsenet på en eller anden måde. Og skjule, prøver at skjule alle sammen, hvor mange penge de tjener, og hvor pengene kommer fra, og hvor de skal hen og sådan noget. De flygter rundt på det. Det er det, de bruger alle mulige selskaber til at få. Det er så også sådan, de der private jet er så også ejet af alle mulige mærkelige selskaber. Nej, sådan en dyr private jet der. Til mange hundrede millioner. Du kan være ejet af et eller andet skuffeselskab, firma, et eller andet skattelyland. Og så ved man altså ikke, man ved ikke hvem der ejer, du ved så heller ikke. Hvem der sidder i myndigheden, hvem der sidder inde i flyet. Du kan godt se, at der flyver altså ikke, hvem der sidder inde i det fly. Om det er kinesisk ambassadør, så du ved altså heller ikke, hvad han har i kufferen. Så der foregår altså en masse ting. Nu skal de have skrevet, at jeg skal bruge til videoen. Der står registrering og sådan noget. Altså nogle ting, kan de altså ikke skjule. Men de slukker altså, så du kan ikke skjule deres rute og registrering, står der navn. Så må lige skrive det ned, inden de slukker for transponderen. Gulfstream. Altså lige snart ud af dansk luftrum, der så tror jeg, slukker de for transponderen. De prøver at skrive ER, det er sådan en extended range, og den hedder B. Jeg tror, der står B52E, måske. Der står også, den hedder også noget der, den hedder ZYB. Lilyjet. ZYB Lilyjet, men det kan man så søge på Google, hvad det er for noget. Og den flyver så op. Copenhagen, Toronto. Klokken 16.30 til 18.30. Det tager altså ikke kun 2 timer. De flyver jo bagud. Jeg tror, det tager 8 timer eller sådan noget. Og der er så 6.000, det ved jeg ikke, 6.300. Så det er altså langt, jeg skal også godt flyve. Jeg skal også godt flyve København, New York, der er så kortere. Serienummer. Så kan man klikke ind på flysimulatøren og lægge mig, og det flight nummer hedder B65. Jeg kan ikke læse min egen skrift. B65 2E. Det er det, jeg tror, de kalder call sign nummer. Så det er så Jylland, det er så Djursland der, Aarhusbugten dernede, Aarhus ligger dernede, og Samsø ligger der og sådan noget. Aarhusbugt ligger
Aarhus Lufthavn ligger der et eller andet sted dernede. Er det så Ebeltoft, Djursland? Nej, Samsø må være det der. Og Fyn ligger der. Der ligger så Odense Fjord. Jeg tror, det er så Randers Fjord. Det der, hvor Gudenåen, Danmarks længste år, løber jo gennem her Randers. Det er så Maja Fjord, den der, op til Hobro. Hobro ligger op for enden, og så ligger Maja deroppe et eller andet sted. Så der Isefjorden, Limfjorden der, til Aalborg ligger der et eller andet sted. Aalborg Skive ligger dernede. Det er så Nykøbing Mors, Nykøbing Mors der. Og der det ved Sande af det, der ligger der. Ringkøb, jeg kan ikke huske, ikke Ringkøb, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, alt det der. Og Tisted og sådan noget. Der lå noget, der hedder Tisted Lufthavn der engang. Det gør det nok, så ligger Skagen derop. Skagen ligger derop. Frederikshavn ligger her et eller andet sted. Og jeg kan ikke huske Læsø og Anholm Læsø, jeg tror den, der ligger syd. Ja, nej, jeg tror Læsø er den store der. Læsø, og den der er Anholdt mindre. Og det er så Helsingør, Helsingborg, Øresund. Det er så Ingenholm-bukken. Det er så Kulen, svenske Kulen der. Og det er så noget Varberg og sådan noget. Varberg. Ligger der, jeg tror faktisk, det er Göteborg ligger det ikke, jeg tror ikke ligger det. Göteborg ligger det længere oppe. Varberg, så ligger Göteborg deroppe. Så. Så den er oppe i 34.000 fod. Nope. Nå, oppe i 10,5 km, det er mere ikke færdig deroppe. Så nu fik jeg skrevet ned, for jeg tror, de slukker transponderen, så lige om lidt. Lige pludselig, de slukker transponderen. Kan lige zoome ud der. Nej, Göteborg ligger deroppe, Millimarm deroppe. Ligger over spidsen af Skagen-agtigt cirka, så det passer meget op. Det er faktisk så Göteborg, der ligger der et eller andet sted. Göteborg ligger heroppe af. Der er sådan en masse fjord, der ligger måske derinde, ikke? Så som om Göteborg ligger sådan, så spidsen af Skagen, og så går lige over der. Faktisk, så kan man jo så sejle fra, man kan sejle fra Skagen til Göteborg, det er jo så bare lige over der. Kurs 270 eller sådan. Så, men det skal man altså ikke lige, der er så Kattegat her, der er så dybt, og der er mange bølger og sådan noget. Der er også masser af skibene, så rejse mig op. Ej, nu ryk. Der er masser af trafik og skib, tankskib og sådan noget. Nogle af dem er skidefulde også. De sejler ned til Rusland, der er en mulig fulde russiske kaptajne på en mulig fiskeskib, og de er skidefulde alle sammen. Så er der den på grund, Tibbe Bornholm, de glemmer at dreje til venstre og sådan noget. Man skal til venstre nede, de sejler ind i Øresundsbroen og sådan noget. Ej, de sejler ned igennem Øresund. Og i København nede, så skal man dreje til venstre. Både mod Rusland og Baltikum, hvis man kommer derfra. Du glemmer de nødt til at drukke en flaske vodka eller så.
mangler skud 6 på de to danske rejsvogt. Jeg sidder her for lang tid. Det var jo lang tid siden, så er det 10 måneder siden, jeg lavede video til den her lejr. Men jeg smider lige papiret op her. Jeg har en videoserie på dansk, der lejer med Flightradar24. Så jeg kan ikke tænke mig at følge den hele vejen der, men det bliver optaget og laver alt muligt andet hele tiden. Og den der plastikpinde her, jeg bruger. Jeg vil lige drikke den sidste tår cola der. Jeg har min pind i hånden her. Jeg vil ikke sidde og råbe til mit kamera. Jeg tror, det er Norge, det der. Så Aalborg, der ligger derinde. Aalborg, Lufthavn ligger der, men nu plejer ikke at flyve sådan her. Det er så Thisted, så nu er det altså lidt nemmere at se det herfra.